Tirsdag eftermiddag var vores gruppe på 4 ude at interviewe folk i Røde Center. Og det gik sådan her. Det synes jeg ikke om. Nej. Absolut ikke. Altså jeg synes det er underligt, at de bliver dømt, fordi de kan ikke selv gøre for, hvad de er til. Det kommer an på hvor i verden for hende, synes jeg. Altså hvis du lad os sige, du bor i et diktaturland som Nordkorea, og så bliver dømt for det, så er det jo mod menneskerettighederne, så er det meningen FN og Amnesty International skal træde ind og sådan noget der. Men hvis det er, at du for eksempel bliver dømt inden for det for Saudi-Arabien, Irak, Iran eller Palæstina eller nogle af de andre muslimske lande, så synes jeg, at det et eller andet sted er fair nok, at de bliver dømt netop fordi det er mod religion, og at de her, hvad kan man sige, islamiske lande er så konservative, at de kan nærmest kun, værne om traditionerne og religionen. Det synes jeg, de gør. Synes du? Ja, det synes jeg, de gør. Fordi altså, er man det ene eller det andet, så skal man ikke gå og fortælle det. Nej, jeg ved ikke rigtigt, jeg synes ikke, de kan gøre så meget. Altså nu kan de jo blive gift og sådan noget, ligesom vi andre kan. Jeg synes ikke, at der er så meget det andet, de kan gøre. Nej. De er jo normale mennesker, ikke? Ja. Jeg er ganske almindelig. Okay. Vi er, og jeg er hetero. Det er helt okay. Mange tak for, at I gad op. Hvis I ser godt med, så kan I se, at indvandrerne har en anden holdning til det, da det også er imod deres religion. Og derfor er det svært at åbne op for dem og udtale sig om deres seksualitet. Og det vil sige, at vi bliver afvist gang på gang. Og vi har andet seksualitet, altså homoseksuelle og lesbiske og sådan noget. Og vi vil bare spørge, om vi må spørge jer om nogle spørgsmål angående det. Vi er turister. Projektet den her uge, og vi altså har forskellige emner, og vi har andet seksualitet, altså homoseksuelle, lesbiske og sådan noget. Og vi vil bare spørge, om du vil svare på nogle spørgsmål angående det. Nej. Ja, men undskyld, jeg har ikke tid. Nej, det er okay. Det er slet ikke det, var. Nej, er det ikke dig? Jeg vil ikke bare. Jeg har ikke tid lige.